Ach, det er weird, det der, mand. Det har fandme aldrig set noget lignende før, det der. Det er ikke sådan nogle balloner der. Så hurtigt flyver de ikke. Det er vi enige om, ikke? Jo, der var også en lidt tidligere. Samme farve. Og lige nu filmer vi stiksyd. Det der, det er det, det er stiksyd, vi filmer her. Så hurtigt flyver de ikke. Fuck er det der? Fuck. Hvad helvede? Så kræftede mig, jeg skulle se en UFO. Det der, det er ikke noget fly. Hvorfor siger det så ikke noget?